Jamen, jeg sidder her i Mexico, i en provins, der hedder Chiapas, i det sydlige Mexico. Bjergrig egen. Ja, fantastisk. Og vejret er jo også rigtig godt. Det er et meget travlt kryds, vi sidder i, hvor vejen her ned til højre bliver det så østpå, den går ned til Guatemala, og derfor så er der i øjeblikket, så er der sådan en lille viperkæde, som noget militær politi har lavet, hvor man kan få scannet sin bagage og ting og sager, men alt i alt er det jo et meget fredeligt sted. Men egentlig så det, jeg ville fortælle lidt om, det var lige virkelig lidt mere om den måde, som vi rejser på i Unso Travels, hvor det vi sætter rigtig højt, det er jo at være meget fleksibel, så man blandt andet kan svinge sine ting på ryggen. Alt hvad man har med kan man svinge på ryggen, og så kan man slå sig ned her og vente på, at der kommer en jeep i den anden retning. Og når man har så lidt med, som vi har med, så kan man også hoppe på ladet af en privat bil, eller hvad der er muligt. Hola. ¿Habla español? Un poco. Så. Nå, vi blev lige afbrudt her af en soldat, som sagde, at vi ikke måtte filme hen på vejafspærring. Så det gør vi ikke, så nu filmer vi lidt den her vej. Nå, men i virkeligheden, så det jeg gerne vil fortælle lidt om, det var så det der med at være fleksibel. Det er enormt vigtigt for mig, det er enormt vigtigt for os, at man kan bevæge sig på et landskab. Og det betyder, at jeg har en rygsæk, som jeg kan bære sådan her i en hånd. Jeg kan sikkert ikke gøre det vildt mange gange, men jeg kan gøre det sådan ret meget. Jeg kan svinge den på og af, som det passer mig. Her der hænger mine badebukser, udenpå de faktisk ved at være tørre. For en lille times tid siden eller et eller andet, så kom vi forbi et vandfald, hvor vi gik ned og bade, og det var enormt rart. Men altså en rygsæk, som i den her størrelse, jeg ved ikke hvad den hedder 40 liter eller sådan noget. Jeg ved ikke rigtig, hvad det betyder, fordi det kan man ikke regne med. Men en lille rygsæk, hvor man kan have de mest nødvendige ting. Der er ikke så meget. Det er i virkeligheden ikke nødvendigt med særlig mange ting. Vi har jo kreditkort og penge, og det er klart, når man tager herude på landet, så er det godt at have små sedler og have sørget for at have hævet penge, fordi mange ting er der i det her kryds, men der er ikke nogen hæveautomat. Så jamen altså, jeg vil egentlig bare lige fortælle lidt om det. Og så går der ikke så længe, så kommer der en bil i den retning, jeg skal i nu her. Vi skal sydpå lige om et øjeblik, som er den vej bag kameraet. Og det bliver let, der kører biler her hele tiden, og det er selvfølgelig klart, at det gør der ikke alle vejene, så det skal man jo lige tjekke op på. Men mens vi har siddet her og ventet, så er der kørt 10-15 biler den vej vi skal, så må det ikke, der kommer en til lige om et øjeblik. Det var alt herfra lige nu. Chiapas i Mexico. Fantastisk. Sol.